Hej og velkommen til vores YouTube-kanal. På den her kanal der vil vi dele viden fra vores arbejde med TV og Kata HR. I vil også kunne møde virksomheder præsentere deres case fra konferencer af. Og vi har også lavet interviews med specialister rundt omkring i verden. Men nok allermest vigtigt, så vil Joachim og jeg dele vores viden og færdigheder fra vores mange års erfaring med TV og Kata HR. Vi anser at information och kunskap är gratis. Vi delar med oss så mycket vi kan för att få dig så engagerad och kunnig som möjligt. Jag kan bland annat nämna att vi har en god case nu här, hvor vi rullar TV ut globalt på 6 forskellige fabrikker. Och selvfølgelig kommer der masser af læringer derfra, både omkring lokal kultur, men også en lokal ledelsesstil. Og en af de spørgsmål, vi rigtig gerne vil svare på, det er, hvordan fastholder man det her i organisationen, så det ikke kun er en døgnflue, men det er faktisk noget, der er vedholdende i rigtig mange år fremadrettet. Så det vi gör på den här kanalen är att vi delar våra erfarenheter, vi spelar in specialistintervjuer med folk runt omkring i världen. Allt för att ge dig så mycket värde som möjligt och så mycket kunskap som vi bara kan. Så hvis du vill veta mer, så abonnera på vår kanal och följ oss, så får du den nyaste viden konstant. Följ oss.